Hej og velkommen til Camp Adventure. Jeg hedder Kim, og jeg er klatreinstruktør. Camp Adventure, det er en af Danmarks allerstørste klatreparker. Og i dag skal vi ud og prøve en af de længste svævebaner, vi har her i Danmark. Vi har faktisk to, det er derfor jeg siger en af dem. Vi har den røde svævebane og den blå svævebane. Og grunden til, at de her farver, det er fordi de fungerer som slutningen på to af vores allerfedeste baner. Den røde bane og den blå bane. Den ene er en lille smule længere end den anden. Og hvis du er ude for en, der er længst, så skriv det nede i kommentarfeltet. Og den bane, vi skal prøve i dag, det er den blå bane. Så følg med i skoven. Så er vi kommet i skoven, og jeg har fået en klatresele på. Bum. Klar. Men inden vi skal i gang med at klatre, så kan I lige se kortet, vi har hængende her i parken. Det her, det er kortet over hele parken, og i slutningen af den røde og den blå bane er der de her lange svævebaner, der kører parallelt med hinanden. Og det vil altså sige, at man er nødt til at gennemføre hele den røde eller hele den blå for at få en tur på den lange svævebane. Og hvis man stiller sig ud i det åbne stykke her i parken, så kan man faktisk se de to lange svævebaner køre op over hovedet på en. Og nu kommer der lige nogle super lækre dronebilleder, så I kan se det lidt op fra. Og lige en vigtig ting. Hvis I synes, at klatring, outdoor, adventure og camp adventure her, det er super fedt, så husk at subscribe til kanalen, så I ikke går glip af det, hver gang der kommer en ny spændende video herudefra. Nå, lad os komme i gang med at klatre. Så står vi ved starten på den blå bane. Og den starter her. Med det her super fede piratnet, som jeg skal op af her lige om lidt. Og til jer, der ikke har været i parken før, eller hvad hedder med det gamle system, så har vi nu et system, der hedder Canapeo, som der står for sikkerheden herude. Og det fede ved det er, at i starten, der slider man den her på. Og så kan man faktisk ikke tage den af, før banen er færdig. Det var første forhindring, piratnettet. Og som I kan se, så er vi lidt oppe i højderne nu. Det fede ved piratnettet, det er, at hvis man kan klare den, så kan man med stor sandsynlighed gennemføre resten af banen. Så det er jo gode nyheder, når man er nået så langt her. Så jeg tænker at komme i mål i dag. Så kommer jeg videre til en af de højere platforme her i parken, og der er en svævebane. Kendetegnet ved lige wire, ikke så meget andet. Og der bruger vi den her rulle til at køre. Lad os komme afsted.
Nu står vi på platform blå 7 rundt om i parken. På alle banerne, der hænger små farvede skilte og så med et nummer på. Og det er meget smart, fordi hvis jeg som instruktør skal ud og hjælpe en, som der sidder fast, så siger de bare farven og nummeret, og så ved jeg, hvilket træ i skoven det er. Derudover så står vi også et super fedt sted i parken lige nu. Lige herovre, der er Tarzanspringet, som er et af de fedeste momenter på den røde bane. Har du prøvet Tarzanspringet? Hvis ja, så smid lige en kommentar ned i feltet om, hvordan det var. Og lad os komme videre. Så begynder det at ligne lidt, vi er ved at være der. Og lige om lidt, så skal vi begynde at kravle meget opad for at få noget højde på, for at komme op til den lange svævebane her på den blå. Og hvis I kigger op bag mig, den platform der er der, så er det der, den røde svævebane, den starter fra. Så de starter meget tæt på hinanden.
Så ramte jeg platformen. Belønningen. Endestationen kan man sige. Næsten. Den lange svævebane. Den kører ned der. Og for at prøve den, skal man altså gennemføre hele blå bane. Men lad os være vente mere. Lad os bare komme i gang. Nå, lad os køre! Starten af klatreparken. Og så er vi ved at være i mål. Wow, hvor var det fedt. Og jeg har så prøvet den nok over 100 gange efterhånden, og det er stadig lige sjovt hver gang. Lad os komme ned. Det var blå bane og en af Danmarks længste svævebaner. Og det siger jeg, fordi vi har 2 af dem, de er parallelle, og de er stort set de lange, så en af Danmarks længste. I kan også se her i parken, der er ikke rigtig så mange andre end mig og nogle håndværkere i dag, og det er fordi, at i dag der er det torsdag, og sæsonen åbner først her på lørdag. Og når den her video kommer ud, så er vi sikkert allerede i fuld gang. Så smut ind på hjemmesiden, det står dernede, og så tjek ud, hvornår parken er åben, hvis du har lyst til at komme og få en tur i trætoppene. Og den her bane, jeg har gennemført, den kan de fleste gennemføre, hvis de er sunde og raske og over 1,30 høje. Husk også at følge med her på kanalen, hvis du synes, at det her med klatring og outdoor adventure, det er noget fedt noget. Og ellers så ses vi bare næste gang.